Dette indslag er sponsoreret af Oddset. We'll have 5 station, 8 minutes work on every station, and then we count your points, we add everything together, and we find a winner. Yes! We're the favorites by far, because they have me. So, everything's going good. Holding hands, I'll tell you when you're okay. Keep holding hands. Yes, it's okay. You can touch. You can touch. You just need to get it in your bit. Det gik godt. Godt rygter. Ja, så hvis man kigger på Frank ansigtsudtryk, så tror jeg, vi er favoritterne til at tage sejren med hjem i dag. Hvad var det, der fungerede godt herovre? The African Connection. Det kræver en uddybelse. Jamen altså, Moomin og Diamante, de forstår hinanden godt og kører bare lidt sammen med fodbold. Rommi, nu skal du lige i gang. Kom! Vi har fået mange gode overtrådt! Jo! Der er altid meget power på, når jeg sparker, men mange af dem røg desværre jorden først. Jeg tror, jeg fik 4-5. 4-5 mål. Get up! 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 Hvad sker der, Brylle? Det var meget hårdt at lave mål. Ja, det er du ikke vant til, så... eller hvad? Det skal jeg sjældent, vil jeg sige. Men det var en fed øvelse. Vi fik lov at fejle lidt på kasse. Vi gik lidt panik i os til sidst, fordi vi hørte, at vi manglede lavet 1 eller 2 mål for at vinde. Benji. Benji. So the winner clear with 20 points. Team number 5. Yes! Yes! Jeg havde ikke forventet, at du skulle stå som vinder. Jamen, jeg havde set den med det samme. Det hold, som Lukas samler, det er rent Team Tons. Og der er ikke nogen af os, der kan tippe Tormund Jørgensofa, men alligevel så går vi hen og vinder. Og det taler lidt om Team Spirit. Første klik fra Lukas, det var kuff. Jeg har også ikke kommet. Forståeligt. Second pick var Benji. Der går rygter om, at det er en helt speciel metode, du bruger for at samle holdet. Jamen, det er fuldstændig korrekt. Vi går efter de bedste tonser på holdet, og det har så givet på det. Jeg er glad for at se, at du har kofod med der blandt andet. Jamen, vi skal have en, der kan lidt. Resten det er bare mere eller mindre tilfældigt.